Ja, mine hænder, de er meget sorte. Det er den rigtige slags kunstfanger. Ja. Jeg gør mig ikke nogen biler. Mor, den kan jo ikke engang komme væk. Lilian sagde, at den kunne komme væk, når hun blev trænet. Hun har været bedre form end det der, og den er ikke blevet mindre. Jeg vil altså godt derned. Jeg vil godt derned, mand. Og springe. Ja, springe. Ja, der er sådan nogle små terrænspring. Dernede bag. Nej, det var et stopskilt. Ja. Vi siger bare, at hende her, hun er lidt island, og man kan ikke til forskel næsten. Okay, du er lidt kraftig bil. Jeg var med i Island og klub på et tidspunkt, og der lå op mod Holbæk. Det var så ikke så stort som det her. Der måtte man godt ride op på deres bane og sådan noget. Når, altså uden at skulle betale noget, ikke? Så tænker det også sådan noget, der er her. Når du er medlem af klubben, må du så løbe. Hvis det havde været min pony, så havde den sprunget til i skridt. Ja. Ej, de er lidt lave for Freja. Det kunne godt være lidt høje. Det er det der lyse der, eller der er højt. Dem synes jeg er fedt. Altså, jeg har sprunget en hæk på en meter. Nå. Altså. Ja. Det var vi ikke lige klar over, den var, men Ditte, hun sprang og prøvede at stanse hende, fordi hun var selv ved at stanse, fordi der var nogle heste, der stansede foran hende. Så ville jeg så ride ned og tage den igen. Men nej, I bare sådan stille og roligt trav over den der hæk, lande lige midt i den. Altså, hun sprang lidt højt, men hun kom ikke langt. Så der har vi sprunget andre hække på en meter.
du ikke lige komme her? Du har et dyr. Jeg har ikke tid. Jeg kigger på græs. Det kunne jeg ikke. Skal du ikke ryge af, fordi du skal lukke? Det kunne lige passe. Det er fordi han har en, der sidder og bider ham lige sådan op. Ej, hvor det varmt. Det kan jeg da slet ikke holde det. Se, hvis det havde været i går eller i fredag. Så ja. Ja, det var engang et helt hjerte. Så kom hun op i traileren, så blev det tværet lidt ud. Hvor har du hjertet? Nej, et hjerte her. Som jeg har farvet. Jeg har også haft det i vandet. Ja. Men det nåede ikke herop. Nå. Det er fordi, det var tværet ud, da vi tog hende ud af traileren. Nå, okay. Så du lige malede hende? Ja, i morges. Nå. Bare lige hurtigt. Det er bare sådan nogle. Men så rider du de to her, som ja. Med her i dag. Altså hende her rider jeg sådan om onsdagen. Hvis det, var jeg ikke... det var da ikke Ditte, der var med i Hedeland sidst. Havde du på hende sidst? Ja. Jeg tror, fordi min mor havde Lukas med. Ja. Men hvor mange fjordheste har I? Tre. Okay. Ja, ja. Men den sidste er så aldrig med? Hva? Den sidste er aldrig med i Hedeland. Nej, hun er 27, så det er. Hun kan ikke holde til så lang en tur, hun kan. Altså, når hun er ude på tur. For eksempel, når mig og min veninde, vi lige har valgt at tage de to gamle på 27 derhjemme, fordi der er også en opstaller, som jeg får lov at ride. Nå. Så vælger vi at tage dem ud på tur. Ja. Og vi tror bare, at vi skal have en stille og rolig tur. Nej, nej, de der, de skal ud og krudte af, fordi de laver ikke så meget, så de skal... Så der stikker de af med, så bare løber på marken. Nej. Jeg tror, jeg kom op på sådan 53 km i timen med den der gamle en. Hold da op. Han satte altså også bare gang i benene, ja. Og så skulle han bare løbe. Sådan er den lille pony også, den lille shetlander. Ja. Der er sådan... Altså... Nu er ikke, fordi jeg sådan rider ham, men nogle gange, hvis han bare står... Fordi han står bare, fordi vi kan ikke lave så meget med ham, fordi vi skal træne ham til vognen, men det er sådan lidt svært, fordi der vil jeg gerne ud på tur og gå med ham, men der skal gå nogle foran, fordi ellers så vender han om og snor sig ind i de der tømmer og det ene. Så nogle gange, så vælger jeg lige at tage sådan... Det er en rolig tur på ham, men det bliver heller ikke til en stille og rolig tur. Så stikker han også af. Men der rider jeg uden sadel, fordi at den er jo så lille. Ja. Men så må man da også hoppe af et par gange. Mest fordi man bare glider af, men så er jeg fuld galop, så må man lige hoppe af og stande. Ellers så gør det ikke af, så begynder han at buske det hele. Fordi så synes han bare, at det er pisse sjovt. Ja, det er noget, der holder vi. Toget kører også. Nej, Freja. Ørerne frem. Frem med dine ører. Du skal ikke blive sur. Der er ikke nogen, der kommer efter dig. Bare fordi du ikke kan se noget. Hvor gammel er hun så? Hun er 17. Ja, så hun er sådan lidt deroppe af. Men ja. Nej. Hun er rimelig frisk. Sådan. Så når vi er ude på tur, så hvis man sætter i trav, og så at hun ved, at der er en mark tæt på, så slår hun med hovedet, og så laver hun nogle små hop, fordi så vil hun virkelig gerne frem. Når hun hopper lidt rundt, så er det en. Skægtig. Yeah.
glæder mig godt nok til at møde drikke. Selvom det er bare et lumpen frem, tror jeg. Ja. Lidt fødderne.